kunne jo være. Oh. Yes! Jeg tror... Yep. Nice. Den gav i hvert fald en spjæt. Jamen, jeg så det. Jeg kunne selv se på en banan og... Hvorhenne? I forgrunden. Nå, der, ja. Jeg så lige den løb tilbage. Nej, jeg har ikke fået kok. Og den kom igen. Sådan. Jeg tror, det var dig, der fik den. Ja. Men den flyttede sig da ikke fra mig. Altså,